Jeg tror, Peter Pan kommer til at have skoldkopper og blåt hår. Stop så. Er det ikke fuldstændig lige meget, hvordan det ser ud? Nej! Smut så ud. Vi har et stykke, der skal spilles. Ej, jeg tror nærmere, han kommer til at bruge hår. Nej, blåt hår og skoldkopper. Klokkelør. Frisk med at skrive på dem, så de kan flyve. Hvis man tror på eventyret, så kan man flyve. Og de gør det. Jo, det bliver spændende. Jeg glæder mig allerede. Vi må skynde os, så kloge ikke laver det på løbe, mens vi er væk. Er I klar? Så flyver vi. Se til at komme op med jer. Kom så op med jer. I har bare rettet efter, hvad Maja siger. Hvad med dig selv, Tony Oxhøj? Var det ikke noget tidligere for en gang skyld? Som stammens overhoved må jeg vel have lov at tage mig ind på øjet. Det er heller ikke for ingenting, du hedder Tony. Ja, pirater skib på højde, vi sejler og daler land. Vi leder is for bølgen højt, og drømmer om guld og skæld. Ja, pirater rasker rundt, kommer rundt på bølgeblod, og vi kan få en skyld af sand. Det var som 7 ledede søpølser. Står han ikke og griner os? Jeg skal personligt gøre det af med dig, din lille grønne djævel. Kaptajn! Jeg har en idé. Hvis vi ikke kan fange Peter Pan, så fanger vi en af hans venner. Så skal han nok komme frivilligt. Ikke så tosset, Fidel. Lad os fange en af de andre topper på øen. Så kommer Peter Pan ud af busken, og så er han lige til at plukke. Den mand på en dødmandskiste. Den mand på en dødmandskiste. Hey, ho, og en dødmandsrom. Langt fra dem er der intet at miste. Hey, ho, den mand på en flaske. Men det var altså Klokkelør, der sagde, vi skulle. Klokkelør, kom herind. Du skal opføre dig ordentligt over for mine venner. Har du forstået det, Klokkelør? Du så væk med dig. Du skal ikke komme tilbage, før du får igen. Hurra! Peter Pan har skaffet os en mor! Der skal til. Gamle konger er nær, de er med på årets færd, som stjerner, der viser os vej. Til når skæbnen er hård, er der en ting, der består. Det er den stolthed, vi har, du og jeg. Jamen, er hende Wendy ikke din mor? Nej, hun er vores storesøster, men hun er som en mor for os. Jamen, I må ikke gå, for jeg vil rigtig have takket jer. Lad os sætte os ned og ryge en Fredskabine.
Silver